Godmorgen alle sammen. Lad os lige, inden jeg går i gang med en talestrøm, så lad os lige tage en lille del af den aktivering, vi lavede i foredrag 2, hvor I bare lige laver det skrub på brystbenet. Så godt op og ned på brystbenet. Og der, hvor der er noget, der gør lidt ondt, der skrubber I lige lidt ekstra. Det er godt at se I med derude. Godt. Og lige træk vejret ned i maven. Så den her bare en lille brøkdel af aktiveringen kan faktisk også nogle gange godt fungere i forhold til, hvis man bare lige har nogle få sekunder, man lige skal have grounded sig selv, så behøver man ikke at køre hele zone 1 igennem. Så kan man godt bare lige tage en del af det. Og jo mere I bruger aktiveringen fra foredrag 2, jo mere vil I også opdage, om der er et af punkterne, som virker bedst for jer. Godt. Lad mig lige prøve at se en emoji-hånd på dem, som har downloadet appen fra sidste gang, Awesome Breathing, og brugt den i hvert fald lige en enkelt gang. Fedt. Ja, super godt. Det vi skal i dag, det er at prøve at samle de ting, vi har lavet i de tre første foredrag til det, der hedder det sociale nervesystem. Og det sociale nervesystem er en blandet teori og noget forskning, som handler om, når vi bringer nervesystemet i ro, hvad er det så for nogle funktioner, vi får adgang til? Og alle de øvelser, I har lavet med mig, udover at give ild til hjernen, så bringer det nervesystemet i ro. Og for eksempel sådan noget som sådan et oplæg, som jeg har holdt for jer nu her 4 gange. Det er klart, at selvom jeg er vant til at undervise, så kan jeg godt mærke, som om jeg skal lige stramme mig an, jeg skal lige gøre mig klar, og der er sommerfugl i maven. Men efterhånden, som foredragene er løbet af stablen, så der var nogle stykker af, jeg kendte i forvejen, men jeg kan begynde at se, at der er nogle navne, som har været med alle gangene. Og det er jo ikke, fordi man er finere, hvis man har været med alle gangene, end hvis man kun er med i dag, men det gør ved mig, det er, at det gør noget ved mit nervesystem. At jeg ser nogle navne, jeg kan genkende, og så føler jeg mig mere tryg på en måde. Så der er mange ting, som kan indvirke på vores nervesystem i forhold til at føle sig tryg. Og noget af det, man som leder skal være advokat for, det er først og fremmest selv at skabe en tryghed eller finde nogen, der kan hjælpe en med det. Men fordi ledere ofte har et ansvar for flere mennesker, så er det også jeres ansvar at skabe tryghed for medarbejderne. Og lad os lige prøve, jeg deler lige min skærm, lad os lige prøve at kigge lidt på, hvad er det for noget med det her nervesystem. Den del af vores nervesystem, som er, vi kalder det autonome nervesystem, altså det automatiske, men der er altså masser af måder, hvor vi kan påvirke det på, og det er blandt andet nogle af de ting, som jeg har lært jer her, så helt automatisk er det heller ikke. Men vi har en opdeling, som hedder ro og hvile, eller dem, der måske kender den engelske betegnelse, rest and digest, og det er den grønne prik her. Og det er her, det sociale nervesystem bor. Og det er her, hvis vi har adgang til det, så kan vi rigtig meget i forhold til relation til hinanden og i forhold til kreativitet og innovation, som vi jo gerne vil have på en arbejdsplads. Men vi har også nogle, og nu kan jeg se, jeg har faktisk lavet en lille fejl her med farverne, sorry. De næste to, der skal jeg lige bytte om på farverne. I kæmp og flygt, som egentlig er den røde, der har vi sådan det her, det aktive, det lidt hektiske, den hektiske del af vores nervesystem. Og hvis vi kan identificere, hvornår vi selv ryger i den reaktion, og hvornår vores medarbejdere ryger i den reaktion, og ligesom kan kigge på det udefra og være nysgerrige, så kan vi begynde at handle i forhold til at gøre nogle ting, som bringer både jer selv og jeres medarbejdere tilbage i den rolige del i det sociale nervesystem.
Og så har vi også den, der hedder frys og immobilisering, som er, måske har nogen af jer oplevet at skulle have en rigtig svær samtale med medarbejdere, hvor den medarbejder fuldstændig, altså klappen går ned, og man er ikke i stand til at sige noget. Og det er også en reaktion, som vi har som en form for, jeg kan ikke se nogen udveje, jeg har ikke nogen handlemuligheder, så lukker jeg ned. Og det kan selvfølgelig være ret uhensigtsmæssigt, men det er vigtigt, at vi kender de reaktioner, og det er vigtigt, at vi ved, hvad vi skal gøre ved det, når folk de ryger i de reaktioner. Så har vi nogle hybrider af det. Det vil sige, at vi kan have en kombination af det, der hedder ro og hvile, altså hvor vi har et åbent nervesystem, og så den røde, som er aktivitet. Forestil jer, at I er ude at løbe en tur, men at det føles godt, og I føler jer trygge. Så vil I have en hybrid af den røde og den grønne. Og den kalder man på engelsk play. Og jeg har ikke noget godt dansk ord for det, fordi leg er ikke helt dækkende. Men det vi gerne vil på en arbejdsplads, det er, at vi vil gerne være i det grønne og i en kombination af det grønne og det røde. Fordi her har vi noget aktivitet, samtidig med at vi interagerer, vi gør noget, men vi er stadigvæk trygge. Og det er det, der er vigtigt, det er, at I skaber den her tryghed for jeres medarbejdere. Så har vi også den hybrid, hvor den grønne er kombineret med immobilisering, og der er vi over i en snak, som ikke hører hjemme på en arbejdsplads. Altså det her, hvor vi har en overgivelse til eksempelvis en partner, og vi kan have intimitet, hvor vi ligesom, har så meget tillid, at vi kan overgive os, samtidig med, at vi er trygge, og vi kan være i ro. Men de her forskellige tilstande i nervesystemet, de er vigtige, at vi kan registrere, hvor er vi henne. Fordi det, der er med det sociale nervesystem, det er, at hvis vi skal kunne høre, hvad hinanden siger, og hvis vi skal kunne agere effektivt i en arbejdsdag, så skal vi have en åbning her. Og det er sådan, at når vi har roen, så er der nogle nerveforbindelser, helt fysisk nogle nerveforbindelser, der åbner sig. Det ene, det er, at vi aktiverer musklerne i ansigtet, især i den øverste tredjedel af vores ansigt. Vi kender alle sammen det der udtryk, der hedder smile med øjnene. Og hvis vi er i enten kæmpe flygt eller frys, så er vi simpelthen ikke i stand til at aktivere de her muskler i ansigtet, så vi har den her levende ansigtsmimik. Og på den måde, så sender vi noget ud, som andre de registrerer. Men hvis vi selv er i ro, og vi er i stand til at have den her levende mimik i ansigtet, så er det det, vi sender ud, og det smitter hos andre. Og det er simpelthen en nerveforbindelse, som er aktiv, når vi er i ro. Og det er det, I er, når I arbejder med vejrtrækningen og aktiveringen. Så har vi en nerve, som går til stemmebåndet. Og hvis vi er i ro i vores nervesystem, så kan vi tale med en blid og venlig stemme i et toneleje, som har en frekvens og en vibration, som også beroliger andre. Vi kender det fra den måde, vi taler til små børn på, for eksempel. Eller til dyr, for den sags skyld. Og det er jo ikke, fordi vi skal tale sådan til vores medarbejdere, men bliver vi selv presset, så bliver vores stemme sådan mere monoton og mere. Nogle gange kan den blive lidt pitchet, og nogle gange kan den blive sådan lidt voldsom. Og det opfanger andre mennesker. Så det er utrolig vigtigt, når man ligesom skal have ansvaret for andre mennesker på en arbejdsplads, at vi er bevidste om, når vi siger noget, hvad er det så, vi sender ud for en vibration, som andre optager i deres nervesystem. Så har vi øjenkontakt. Og her kan vi godt blive lidt udfordret på det her skærmmedie. Fordi når vi kigger hinanden i øjnene, så er der en nerveforbindelse ind til det indre øre, som åbner for, at vi kan høre, hvad andre de siger. Så det her med at
ja, enten skrive eller tekste til hinanden, hvor vi ikke kan aflæse hinandens nervesystem. Det er en rigtig dårlig idé. Eller se den anden vej, når man siger noget til nogen. Så øjenkontakt er utrolig vigtig, især hvis det er sårbare emner, man taler om, eller konflikter, eller hvad det nu kan være. Og her skal man altså gøre sig klart, når man sidder foran sådan en skærm her, hvor skal jeg kigge hen, for at den anden kan føle, at jeg kigger personen i øjnene. Og det er klart, hvis man har galleri på, og man har en gruppe på 10 i sit team, så er der ikke nogen, der har øjenkontakt. Og hvis man har brug for at tale om noget sårbart, så skal man have et større billede på, og så skal man ligesom finde ud af, okay, hvis jeg kigger op i kameraet, så ser det måske ud, som om jeg kigger lidt op over skærmen, men hvis jeg kigger lidt neden for kameraet, okay, det er der, hvor det ser ud, som om vi har øjenkontakt, og så virker det faktisk. Så det skal I være opmærksom på, når der er skærmmøde. Og så har vi faktisk også en nerveforbindelse til halsmusklerne, og alle de her ting, de sker jo, før vi når at tænke en tanke. Så vores halsmuskler, hvis der er nogen, der kalder på os, så vil vi automatisk vende hovedet for at registrere, hvem var det, der sagde mit navn. Så det er igen en måde at skabe øjenkontakt på, det er, at vi ligesom er i stand til at reagere, hvis der er nogen, der henvender sig til os. Og hvis vi er i det røde felt, eller det gule felt, som er frys, så er vi ikke i stand til alt det, der står på skærmen nu, det er vi faktisk ikke i stand til. Og alt det, der står på skærmen, det er nødvendigt for, at vi kan skabe relationer, og vi kan have den her interaktion med hinanden, hvor vi kan mærke hinanden. Og hvis I som ledere skal tage vare på jeres medarbejdere, så er I nødt til først at kan mærke jer selv, for derefter at kunne mærke jeres medarbejdere. Og det er her, hvor den her liste over de ting, I har meldt ind omkring, hvad kan vi gøre i forhold til det her skærm, det er her, hvor det her fysiske møde kommer ind, og hvor jeg til enhver tid vil advokere for, at selvom vi har sådan en situation, som vi har lige nu, hvis I får en ny medarbejder, I ikke kender, eller I har en medarbejder, hvor der er noget sårbart eller en konflikt, så vil jeg sige, så skal I mødes med dem og gå en tur, eller sætte jer i det fri og drikke en kop kaffe, så I får mulighed for så mange signaler, nervesystemet sender ud, som muligt at gøre brug af dem. Så på den måde, så kan man benytte sig af de her adgange til det sociale nervesystem, som jeg har lært jer i de andre foredrag. Og jo mere I sidder over for en person og trækker vejret roligt, ser dem i øjnene, trækker vejret ned i maven, jo mere vil I udstråle det her, og jo mere vil den person føle sig tryg, og dermed få adgang til at åbne sit eget sociale nervesystem. Så for mig så er det her grundlæggende i forhold til relationer mellem mennesker. Og hvis man er i tvivl om, hvad et åbent og et lukket nervesystem, hvordan det ser ud, så plejer jeg at bruge den her. Og vi ved godt, at kom vi ind i et rum med de her to mennesker, så tror jeg, der vil være rigtig mange, som vil have mere lyst til at sætte sig ved siden af Obama, fordi man bliver ligesom indbudt af hans ansigtsmimik og hans smil og hans åbne sociale nervesystem. Og de fleste mennesker vil nok føle sig mere tryg i det selskab end hos sådan en person som Trump, hvor man faktisk ikke, man ved ikke, hvad sker der næst efter. Det er utilregneligt. Så det er selvfølgelig meget karikeret, men jeg tror godt, I kender det i forhold til at komme ind i et rum, eller måske have en chef eller en medarbejder, hvor man bliver utryg, fordi man er i tvivl om, hvad bliver det næste, der sker. Så det er simpelthen jeres fineste opgave at skabe den her tryghed og den her adgang til det sociale nervesystem så godt som muligt. Og kan man som leder, har man selv, vi er jo kun mennesker, så har vi selv en dårlig dag, så kan man bare sige til sine medarbejdere, hvis man kender hinanden godt, ved hvad, det kan godt være, at jeg virker lidt lukket i dag, men det er der en årsag til, så jeg vender tilbage, det har ikke noget med jer at gøre. Så det der med hele tiden at sige, hvor er jeg henne, det skaber også tryghed. Så det betyder ikke, at vi skal være
perfekte hele tiden, men vi skal være trygge ved hinanden. Og man ved fra masser af undersøgelser, at når det sociale nervesystem er åbent, så bliver folk mere kreative, de bliver mere innovative, og dermed også mere effektive i deres arbejde, og så bliver arbejde mere play, end det bliver slid og pligt, og hvad man ellers måske nogle gange kan føle. Så se det her som, at de redskaber, jeg har givet jer, de er ligesom en adgang til at åbne det her sociale nervesystem. Og jeg har i chatten helt øverst, der har jeg sat to links ind. Det her sociale nervesystem, det hedder den polyvagale teori, og jeg har skrevet et blogindlæg sammen med stresspsykolog Birgitte Sølstein, som beskriver det her, så der kan I gå ind og læse noget mere om det. Og jeg har også lige sat et link ind i forhold til Be Activated, som vi lærte i toeren, og hvordan man bruger det mod stress i en podcast også med Birgitte. Så jeg håber, at I ligesom med alle de her fire foredrag kan samle det til sådan en pulje af informationer og forskellige muligheder til at gå ind og få åbnet det her sociale nervesystem, så I både selv mærker, at I får det bedre, men I også kan skabe nogle bedre vilkår for jeres medarbejdere. Og især i den her tid, hvor vi er lidt udfordret i forhold til social kontakt, der er det bare rigtig vigtigt, at I fanger, hvor godt kan vi gøre det over skærmen, og hvis ikke vi kan det, så må vi mødes en og en. Og så skal man lige, en sidste ting, så skal man også lige være opmærksom på, at nogle gange, så kan det godt være, et telefonopkald er bedre end et skærmmøde, hvor man ikke har for mange ting, der forstyrrer i forhold til det visuelle. Der er et studie, der ikke er publiceret endnu, hvor i forhold til indlæring, hvor det faktisk havde større effekt, at det kun var lyd, fordi så koncentrerede vi os om selve lyden. Så prøv at finde ud af, hvad der virker bedst, og spørg jeres medarbejdere, hvad de synes, der virker bedst. Godt. Det var lige en speed talk. Der var nogle stykker sidste gang, som stillede spørgsmål. Jeg ved ikke, jeg kan se, Katja har været inde og se, jeg har svaret inde i LinkedIn. Der var nogle flere, Susanne, og jeg kan ikke huske, der var nogle flere, der havde stillet nogle spørgsmål. Og der er altså svar inde på LinkedIn-tråden. Og der ligger også, der er nogen, der spørger, med appen. Den hedder Awesome Breathing, og den ligger også inde i LinkedIn-tråden. Og de her links, de ligger aller øverst i chatten. Der står sølstein.dk på dem begge to. Det var der også lige en, der spurgte om. Godt. Altiers, tusind tak. Nej, hvis det ikke mere tid, nej. Ja, tusind tak, Anne-Britt, og tusind tak for alle de her fire onsdager, vi har købt det her, eller kørt de her foredrag. Det har været fantastisk. Kæmpe store hånd til dig. Jeg har virkelig vildt nyt alle fire foredrag. Hvis I skulle have lyst til at gense nogle af dem, så som sagt er det inde i selve gruppen derinde, så kan I gå ind og gense det. I kan også poste nogle spørgsmål til Anne-Britt derinde. Nogle gange så er det jo meget godt lige at få genset noget af det. Der er også nogle øvelser og sådan nogle ting, som Anne-Britt laver, som er super gode i de tidligere foredrag derinde. Så gå ind og kig på det og gense det, og del det gerne med nogle andre, hvis I skulle have lyst til det. Så det har vi været rigtig, rigtig glade for, og vi håber, I vil drage så meget nytte af det som overhovedet muligt. Og sørg for at holde jer indendøre, eller holde jer sikkert, eller hvad man kalder det i de her tider, og vi håber snart også at kunne se jer i fysisk igen, og kunne hilse på jer. Men lad os se, hvad tiden viser. Det går jo heldigvis lidt fremad. Så det var alle ordene for mig. Håber, I får en rigtig, rigtig god dag. På gensyn. Hej alle sammen.